Jeg elsker at arbejde hos Uhrenholm, fordi det er en dejlig stor global virksomhed. Man får lov til at arbejde med ting, der kommer ud i hele verden. Det er vildt fedt, at selvom man er elev, så får man lov til at have en finger med i spillet i alle de store projekter. Det, der har overrasket mig mest ved at være elev hos Uhrenholm, det er, hvor meget man har at skulle have sagt, men man faktisk har indflydelse. Generelt så skifter mine opgaver en del, og der er en masse sådan udfordring i det, og jeg synes, det er rigtig spændende, at opgaver, som jeg kan være en del af, både på sidelinje, men også have ansvar for. Noget af det bedste ved at arbejde i Uhrenholm, det er faktisk stemningen i huset. Der er helt vildt god energi, og samtidig så kan man også mærke, at folk de brænder for det, de laver. Min rolle i forhold til eleven i afdelingen er, at vi sørger for at coache dem. Vi laver et skræddersyet forløb, hvor vi sørger for, at de får mest muligt ud af det. Det er en uddannelse, som kan bane vejen frem til rigtig mange forskellige muligheder. Det kan være i forhold til praktisk erfaring, men det kan også bane vejen frem til efteruddannelse.